Okay, Lily. Jeg tror, han bliver fint. Watch your step. Det er simpelthen næsten... Og kan du huske, hvad jeg sagde? Jeg ved godt, det er godt, men han har bare så meget et eller andet, jeg kunne føle, ikke? Så husk, jeg tror, jeg var den eneste, der sagde til dig, at du laver en fejl. Og derfor sendte jeg dig hjem og sove på den om natten også. Nej, han kender du det, ikke? Der var også et eller andet, der sagde mig inde, ikke også? Og som sagde, så kunne vi bytte, og så var jeg kunne se Roskilde, det her. Så der stod du. Det sagde jeg. Jeg kunne se, der gik hjem. Og så vandt den 2 gange bis. Og så var det, sagde til Nana, så sig til Nana, du er ikke. Men jeg vidste, at han